dejligt, for I forstår, min svigermor fylder 80 i år. Jeg aner ikke, hvad jeg skal give. Hvad tror I, konen kan lide? Køb ikke en zebra. Nej, nej. Køb ikke en zebra. Nej, nej. Køb ikke en zebra. Nej, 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 nej. Køb noget bedre. Gør jo gerne svigermor glad. Nå, nå, jeg ved med hvad, med hvad. Jeg bubler hele fra ryggen grå. Der skal jeg dog finde på. Køb ikke en zebra. Nej, nej. Køb ikke en zebra. Nej, siger jeg. Køb ikke en zebra. Nej, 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 nej. Køb noget. Hvorfor skal jeg ikke en zebra? Hør, nu vil jeg altså se jer hængt. En zebra har jeg ikke tænkt. Men hvis I ved det, så sig mig da, hvad min svigermor skal have. Køb ikke en zebra. Åh, nej. Køb ikke en zebra. Nej, har jeg sagt. Nej, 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 nej. Køb noget. Ja, så er hun har jo alt naturligvis. Fra pulsmesmæl til sparegris. Og har en bræson til æsken gips. Nu så giv mig dog et par tips. Køb ikke en zebra. Åh, nej. Køb ikke en zebra. Nej, nej. Køb ikke en zebra. Nej, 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 nej. Køb noget. Jamen så foreslå dog noget. En ret, og hun hører ikke spor. Jo, hvad er den? Nej, hendes tænder er så slidt. En bogdans. Hun ser temmelig skidt. Han lyver. Hun lugter ikke godt. Et hopper. Hun har kun en tot. Et spejl. Nej, hun ser farlig ud. Som sæbe. Hun bliver vasket med dyb. Nå, nylon. Hun bor kun med en flonel. En harpe. En harpe, det kan hun være selv. Et ægner. Nej, så får hun poter godt. En ansigtsløsning. Nej, og nej, og nej, og nej. Så kan vi vidt ikke hjælpe dig. Ja, så er kun den sidste udvej igen. Fortæl os, fortæl os, hvordan er det? Jeg er træt af at søge efter en gave. Giv mig nu råd til zoologisk have. Jeg vil spørge herre Evenlov, om han tror, jeg kan købe en zebra til svigermor.